velkommen. Jeg er velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til endnu en ny video. Se lige et hold, jeg er forsamlet mig her, hva'? Ja, I bliver skidt og sidder her. Men vi skal starte med at sige hej. Hvem er I, hvis hej. I ikke kender dem derude? Jeg hedder Johanne. Jeg hedder Isabel. Og jeg hedder Victoria. Og vi er girl troopers. Så nu ved I det hele. Den her video, der er præsenteret og betalt af Samsung, og det er fordi, vi alle sammen er blevet lined op med nogle rigtig flotte pink phones. Oh, så yeah, vi er meget glade for. Og vi vil gerne snakke i dag omkring nogle ting, som er meget vigtige for os. Og det er alt det der med at hylde, at vi er vildt seje. For vi er vildt seje. Og I er vildt seje derude. Og det er alt det der med girl power og være glad for, hvem man er. Og hylde hinanden. Så vi snakker om en masse forskellige emner i dag. Og den her video bliver sådan lidt podcast-agtig. Så tag en kop te, noget pizza eller andet, så det er godt til rette. Og så vil vi gerne snakke om drenge. Er vi klar herovre? Jo. Og så vil jeg også gerne snakke omkring det der med at være en girl boss. Det synes jeg, I er. Jeg synes, I er vildt seje. Ja, det er vi vel alle fire. Fordi vi har jo alle sammen lavet en lille karriere ud af det her YouTube-hejs. Og Isabel og jeg har lavet fuldtid. Hvor meget fuldtid er du med blog og sådan? Jeg er også fuldtid, men jeg er mest med bloggen. Og Garber har sin egen virksomhed. Hallo, selvom hun er i folkeskole. Så vi synes, at vi... Det kan vi godt snakke lidt om i dag, ikke? Så er I friske på det? Jo. Yes. Jeg har fundet et par spørgsmål frem her. Og så må I bare svare så godt, som I overhovedet kan. Men man kan starte med sådan... Hvordan har I oplevet det der med at starte jeres egen forretning? For jeg tror, vi kan snakke os alle sammen det der med, at... Dengang vi lavede vores YouTube-kanal, så var det ikke fordi, vi tænkte, at nu skal vi bare ud og tjene nogle penge, og vi skal have en forretning og være et brand og alt sådan noget. Kan I huske sådan den dag, det gik op for jer sådan... Gud, det her, det er jo faktisk en forretning. Altså jeg vil sige, jeg har det stadigvæk lidt sådan nogle dage, så jeg sådan, gud, det er faktisk business, det her, jeg laver. Fordi meget af tiden, så går man bare og laver det, man har lyst til, får nogle gode idéer, synes man selv, og hygger sig og går afsted med dem og sådan noget. Så er det kun sådan en gang imellem, hvor jeg sådan tænker, shit mand, det er faktisk virkelig business, det her. Men jeg tror, en af de første gange, jeg har jo lavet YouTube siden 2008 eller sådan et eller andet, og også haft en blog ved siden af i alle de år stort set, og en af de første gange, hvor jeg tænkte, okay, det her, det er rigtigt, det var da der var sådan et blog awards show på et tidspunkt for mange år siden, hvor jeg vandt en pris, og hvor jeg tænkte sådan, okay, det der med at vinde priser, det er sådan noget, som musikere gør, eller store forretninger, eller entreprenører, eller et eller andet, og jeg tænkte, okay, Så er det faktisk sådan alvorligt, Oscar. Altså sådan, ja, basically. Yeah. Altså, og der kan jeg huske, at jeg tænkte, okay, så er der nogen, der tager det alvorligt. Altså, så er det ikke bare noget, jeg laver for sjov kun, i hvert fald. Ja. Jeg tror også bare, det der, når man får sin løn, og man så skal sådan, når man, det er fra en faktisk der, jeg skal leve af og betale skat, og ligesom sådan tænke over, hvor meget tjener jeg, og at man rent faktisk får noget for det her, at man ikke bare sidder og laver det, fordi man synes, det er hyggeligt, det er jo hyggeligt, men at man rent faktisk også har det som arbejde og noget, man skal leve af. Altså, jeg tror bare, første gang, jeg skulle ind og betale skat af min løn, så var sådan, okay, det her, det er jo faktisk noget, jeg tjener penge på, ligesom hvis jeg sad nede i brusen, nede i kassen eller et eller andet. Altså. Ja, også bare, når man så får den der løn, så skal man tænke, så jeg skal også investere i det her nye kamera, og det bliver en investering, fordi når jeg, så kan jeg lave de her flere videoer, og så bliver det bedre. Ja. Og det er bare ret vildt, at man kan lave sådan en lille plan over, hvordan bliver min forretning bedre. Ja, men man tænker, eller det ved jeg ikke mere, men jeg tænker det jo ind i alle mulige ting. Altså virkelig det der med at planlægge hele tiden, altså sådan alt fra et stykke tøj til, når man er nede og handle ind til en video, eller sådan, det er jo alle aspekter af vores liv på en eller anden måde, som også er en del af forretningen. Det kan også være det, der er en udfordring nogle gange. Hvad med dig? Du var jo ikke så gammel dengang. Nej, det er netop det. Jeg har ikke været særlig gammel, og jeg kan huske første gang, jeg tænkte, okay, nu blev det sådan lidt et arbejde. Det var første gang, jeg fik et job eller en sponsoreret video. Og den lavede jeg for Disney. Det kan jeg godt huske. Ja. og der kan jeg huske, da jeg fik at vide af min mor, at jeg faktisk ville få penge for det. For det var min mor, der ligesom havde styr på det hele. Jeg var slet ikke med indover. Da jeg fik at vide, at jeg ville få penge for det, så gik jeg bare helt amok, for jeg tænkte, det altså... Jeg var vant til at få sådan 50 kroner om ugen, som jeg kunne gå ud og købe en top for, og der ventede jeg, at jeg faktisk kunne få nogle gode penge for det. Ja. Så tænkte jeg bare, hold da op. Altså, at det var virkelig sindssygt. Så jeg tror, det var det første gang, jeg gjorde for mig sådan, okay, man kan faktisk godt have sådan på arbejde, for jeg havde bare hørt en hel masse og snakke om, nu havde de lavet de her jobs, og det var deres arbejde og sådan noget, og jeg havde aldrig rigtig kunne se YouTube som et arbejde, men når man selv prøvede det, så indså man det virkelig. Så det tror jeg, vil være det. Ja, det er i hvert fald, altså sådan, konklusion på det hele, det er i hvert fald virkelig fedt, at man kan tjene penge på at lave noget, men man synes er nice. Præcis. Altså det der med, at man kan stå op om morgenen og tænke, nå, nu laver jeg faktisk noget som arbejde, men det er så sjovt, så sådan... Det føles ikke som arbejde. Jeg kunne gøre det hele tiden, ikke? Og sådan alle jeres svar, de er også bare sådan, at man var overrasket,
ja, på en eller anden måde over det, fordi man ikke havde regnet. Altså, der, altså, jeg kender næsten ikke nogen, der har startet på YouTube, som har startet og gået sådan helt vildt business-agtigt til værks og været sådan, nu skal jeg bare lave en forretning og bum bum bum. Alle startede med det, fordi det var sjovt, og så, det, så er det en eller anden dag, at man er sådan, okay, min kalender er fyldt med møder, og jeg sådan, har faktisk rigtig meget arbejde. Man kan jo sige, at vi er jo bare YouTuber, men selv sådan som Victoria, som får lavet sit eget smykkevirksomhed, ikke? Og man kan jo ligesom være selvstændig på mange forskellige måder. Har I nogle gode råd til folk, der godt kunne tænke sig at starte selv? Ikke nødvendigvis som YouTuber, men også som YouTuber, hvis jeg har et pisse godt råd til det er faktisk ret svært. Det er helt vildt svært. Jeg vil sige, en af de råd, som jeg har fået fra mange andre mennesker igennem tiden, og som jeg også selv sådan bruger i det her arbejde, det er, at hvis man skal lave noget, som har noget med iværksætteri at gøre, noget, hvor man skal prøve at gøre noget nyt, og man har en eller anden idé, man har fået en idé, om det er en ny app, man skal udvikle, om det er en YouTube-kanal om biler, eller hvad end det er, så skal man virkelig have sig selv med, når man gør det. Det vigtigste er næsten, at det er ikke det vigtigste, men det er virkelig vigtigt, at det er noget, man er passioneret omkring, og som man mener 100%. Fordi hvis du gør det kun for at tjene penge, fordi du har set nogle andre, de tjener penge, eller for at blive populær, eller for et eller andet, så er det som om, at det ikke rigtig virker ordentligt. Jeg tror, at dem, der får stor succes, det er dem, der har sådan en ren passion, som driver dem det er virkelig i deres iværksættervirksomheder, om det så handler om bylovlakrids, eller hvad det gør. Altså, det er nogen, som brænder for et eller andet. Sådan rent. Så det tror jeg, det skal man finde ud af, hvad det er, man sådan brænder for. Ja, også fordi, altså det vigtigste er jo, at man selv er mega, at man er den største fan af sig selv, og hvad man laver. Ja. Fordi hvis man bare selv tvivler en lille bit smule på, hvordan man gør hver dag, så kommer andre også 100% til at gøre det. Ja, det sker der så meget igennem. Virkelig. Ja. Og så er det selvfølgelig også altid mega vigtigt, at man laver noget, som for det meste ikke er set før, ikke? Jo. Altså, hvis du lavede en smykkekollektion, som lignede alle de andre, så ville det jo heller ikke lige være noget. Og hvis vi alle sammen lavede præcis det samme make-up look i morgen, så ville det jo heller ikke give det samme. Så det der med at være innovativ og være skridt selv. Ja, det selv med jer også. Ja. Det håber vi ikke kunne bruge til noget derhjemme. Gå med det, hvis man har en eller anden drøm. Det er jo det, som vi har gjort alle sammen. Vi har jo heller ikke, vi har jo ikke startet med at have verdens højeste, eller det ved jeg, jeg havde ikke verdens største ambition, og jeg gjorde bare noget, som var sjovt. Og så udvikler det sig stille og roligt, og så skal man, hvis man synes, det bliver ved med at være fedt og sjovt, så tag de muligheder, der kommer, og lad være at være så bange for, at det er anderledes end det, som andre laver. Eller... Ja, for man kan virkelig være hurtig til at sætte mange barrierer op på sig selv, ikke? Og sige, og hvad så med det, og hvad nu, og ej, det kan jeg heller ikke helt finde ud af, og det er de også meget bedre til. Og så kommer man virkelig i gang. Altså, tænd kameraet, hvis det er på YouTube, eller snak med en om det, hvis du skal opstarte din egen virksomhed og sådan noget. Altså, man skal virkelig også kaste sig lidt ud i det, fordi der er ikke nogen, der ved noget om det, når man starter. Nej, det er det, præcis, man lærer med tiden. Præcis. Hvor ser I så jer selv og jeres lille forretning om 5 år? Altså, det er selv det værste spørgsmål, jeg overhovedet kan få. Jeg synes, det var lidt sjovt at høre, om I havde et godt svar på det. Og jeg synes, altså, man ved jo ikke, hvor tingene går hen. Altså, ting ændrer sig så hurtigt i det her. Altså, så man kan ikke vide, om folk ikke gider sig YouTube mere om 5 år, eller om det lige pludselig bare er, at man har fundet ud af at lave et eller andet, som bare folk synes er det fedeste. Man kan, det er det, der, man, det er så svært at sætte tid på det her, fordi det er jo noget, man nyder, mens det er, fordi man ved ikke, hvor det går hen på en eller anden måde. Man kan ikke selv styre det så meget. Nemlig. Det er også det. Det er derfor, jeg tror også, det er derfor, folk har lidt svært ved at se det som et arbejde, fordi der er ikke sådan altid en sikkerhed i YouTube på den måde, hvor en frisør eller en købmand eller et eller andet, en læge, whatever, har jo altid en sikkerhed, for alle har brug for at komme til lægen, og alle har brug for at gå ned og handle og alt sådan noget, ikke? Hvor YouTube, man ved ikke om måske om 2 år, om der kommer en eller anden helt ny platform, som bare vokser endnu større og kan endnu flere fede ting. Altså, der har det måske været lidt federe, hvis vores målgruppe var 60, ikke? For det skifter lige så meget i vaner, ikke? Men I kender det jo også selv derude. Hvis der er noget, man synes, der er fedt, så er det ikke nødvendigvis sikkert, at man synes, det er fedt om 2 måneder. Nej, så vi har alle sammen været fan af en eller anden, da vi var yngre, og vi tænker, hvorfor var jeg det, ikke? Altså, man har jo bare sådan nogle perioder, hvor man bliver underholdt eller fascineret af et eller andet. Så det er jo faktisk sådan, jeg havde også det spørgsmål, for jeg er virkelig bange for, at der ikke er noget at lave 5 år. Det er svært, for det er sådan lidt flygtigt. Altså, men samtidig med, så har vi jo alle sammen alligevel lavet det her i forholdsvis lang tid. Og for mit eget vedkommende, så ændrer den måde, jeg lever af det på, den ændrer sig også lidt hele tiden. Så på et tidspunkt var det kun sådan sponsoreret indlæg, sådan meget basic og sådan-agtigt. Og så andre ting, de udvikler sig til at blive sådan større og mindre kommercielle ting, eller noget længerevarende, eller man kan udvikle på den erfaring, man har, når man for eksempel har arbejdet med sociale medier i så mange år, som jeg har, så kan man lave en forretning ud af at vide noget om sociale medier, for eksempel. Jeg vil også have afbrudt dig. Det er bare en Trooper Challenge her på Samsung af. Ja. Vi skal finde en person, som man skal følge på Instagram. Og den person skal have virkelig god stil, og skal vi fortælle, hvorfor vi har valgt netop den person. Så I får alle sammen
Hvor lang tid vil have? Et minut. Okay. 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 Så finder jeg bare jer på Instagram. Med stil. Vildu living. Lad os lade være med at sidde fedt for hende. Jeg er helt vildu living stil. Hvad var nice? Hvorfor skal vi følge hende? Hun hedder Mathilda Jeff, eller Jaff, og hun er svensker, og hun... Hun har rigtig flot hår. Hun har sindssygt flot hår. Det var hende, der inspirerede mig til at klippe mit pandehår ned på et campingtoilet i Italien, fordi jeg var sådan, jeg skal have det hår der. Power of Instagram. Og hun er mega flot, og hun har noget super fedt tøj på, og hun virker også til at være helt vildt sød og helt vildt nede på jorden. Mm. Og jeg synes, hun er mega inspirerende. Victoria Garba. Ja, jeg har taget en meget kendt dansk blogger, som hedder Marie Kragmann. Mm. Yeah. Fordi jeg bare synes, hun er mega, mega flot, og hun har mega god stil. Jeg så hende faktisk sidde på en fortorvscafé og drikke kaffe lige, da jeg gik herhen sådan i solskin. Og det ser jeg på Instagram om 5 minutter. Ja, jeg vil se, men det er sådan, hun er så flot. Hun er så flot, og hun er bare sådan, altså hun er virkelig gennemført. Man kan bare se, hun tænker over, sådan, hvordan hendes Instagram ser ud, og hendes outfits, og hun har altid sådan noget anderledes på og sådan noget. Jeg synes, hun er mega cool, synes jeg. Ja. Mm. Så det vil jeg mærke. Mm. Isabel, har du valgt Justin Bieber? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har valgt Melissa Benson, som hedder Benson. Ah, ja. Hun har sådan nogle fede billeder, og man kan virkelig se, at hendes stil på Insta går sådan igennem alle billeder, og så har hun også bare mange outfits-billeder, og så er hun også bare mega køn og laver nogle mega fede ting. Ja, det er godt, at det er måske derfor, jeg gør. Jeg er helt vild med hende her, fordi hun er mig. Ej, men hende synes jeg i hvert fald, man skal tjekke ud. Ja. Mm. Jeg har valgt en engelsk YouTuber, som hedder Josie LDN. Hun hedder Fashion Mumbler på YouTube, og hun er sådan lidt ældre. Og altså, nu kan I jo ikke, måske kan jeg finde ud af at sætte noget ind på skærmen, så er I rigtig heldige. Men som I kan se her, Pia, så har hun bare sådan en vildt flot Instagram, og hun sådan ændrer det sådan efter sæsonen og sådan noget. Og så er hun bare lidt ældre, og jeg synes bare, hun har mega nice stil, fordi hun køber sådan noget lidt business-agtigt tøj. Det synes jeg er ret fedt, med nogle gode frakker og flotte tasker og sådan noget. Så hende er jeg i hvert fald meget inspireret af, også i YouTube-kanal. Så det var vores Instagram-anbefalinger til hjemme. Nu har vi snakket rigtig længe, men vi mangler også det sidste emne. Som er boys, boys, boys. Så nu skal vi sætte den der sang ind. Fuck, fuck, vi er tre af os, der har kærester. Ja. Nå, okay. Victoria har måske efter den her video, hvor vi har fundet nogle gode råd frem til, hvordan man bliver en god kæreste. Eller det kan også være, at du har nogle råd allerede. Til at blive en god kæreste? Ja, hvordan bliver man en god kæreste, Victoria? Jeg har aldrig haft en kæreste. Nej. Men du ved i hvert fald nogle drenge lige, for du har engang mødt en sikkert, og du har en storbror, og du har nogen fra din klasse, og vi kender alle sammen nogle drenge. Vi ved lidt. Vi ved lidt. Jo jo. Men når du så er, at du skal ud og have en kæreste en dag, hvad kunne du så godt tænke dig, at den her fyr sådan, skulle kunne gøre? Altså nogle egenskaber, du tænker, det er fandme vigtigt. Jeg tror helt klart, at han sådan skal kunne forstå mig. Jeg skal selvfølgelig også kunne forstå ham, ikke? Mm. Og så tror jeg også, at han skal... Jeg synes nok, det vigtigste er, at han kan med min familie. Fordi jeg bor så lang tid med min familie, og jeg ville bare synes, det var forfærdeligt, hvis der kom en eller anden fyr hjem til mig, og han så bare var sådan, okay, fuck din familie. Så det tror jeg nok ville være det. Og så bare, jeg kan have det mega sjovt med ham. Ja, det ikke skal være sådan noget, man skal have sådan en eller anden facade på og dresse sig op hver gang, man skal være sammen med ham. Man bare kan også sidde med en knold og joggingtøj og sidde og have det fedt. Ja, det er helt vigtigt. Hvad faldt du for ved Niklas, Isabel? Jamen, fordi det er jo, altså, det er jo så langt. Ja, men altså, det er måske bare det der med, at vi kunne have det sjovt sammen og slappe af sammen. Ligesom du også nævnte, at man bare kan sidde og være sig selv og ikke skulle være noget. Altså, man kunne snakke om noget hele tiden, og man kunne også ikke snakke om noget, men bare kunne have det rart i hinandens nærvær på en eller anden måde, og bare have det skide sjovt sammen også. Ja. Altså, det bare være sig selv og have det sjovt. Ja, nu skal I jo også flytte sammen og sådan noget, så det er jo virkelig vigtigt og mega nice, at man finder en kæreste og sådan helt bare sikkert. Det perfect match. Ja, og som man også er gode venner med. Altså, hvor det, sådan, det er jo det, der faktisk er tit med sådan kærestepar, som er fede og som virkelig fungerer, det er, når man også nærmest er hinandens bedste venner. Jamen, det er det. Ja. Altså, det eneste, der er vigtigt for Johanne og jeg, det er bare, at de hedder Mads. Ja, det er det. Vores kæreste hedder Mads. Det er det, vi er gået så sådan, efter, så det vi kunne koordinere det. Skal... Mads. Mads. Ja. Så er alle ude at finde en Mads. Ej, har du, er der et eller andet, du synes er virkelig nice, din kæreste kan? Eller? Ved Mads? Ja. Jeg er rigtig meget altså, ved Mads. Altså, ved din Mads. Min Mads. Jeg kender ikke din Mads, ikke endnu. Men... Jo, ja, det som jeg synes er helt vildt fedt med Mads, det er, at han er nærmest min diametrale modsætning. Vi er mega, mega forskellige. Altså, han er jyde, og han er mega bilnørd, og render og skruer i motorcykler, og krejler hele tiden, og er bare sådan... Det er sådan, lige noget for dig. Ja, men det er det åbenbart, men på alle måder er han virkelig anderledes end mig, og sådan typen, der nærmest ikke havde Instagram-agtigt, inden vi mødte hinanden.
Så vi er sindssygt gode til at udfordre hinanden i det, vi er så forskellige. Og det tror jeg, hvis man kan gøre det, hvor man stadig respekterer hinanden, så kan det være en kæmpe fordel, fordi så kan man udvikle sig og lære noget. Ja, altså, så man ikke bare sidder og snakker hinanden efter munden. Ja. Ja. Det kan også være sindssygt irriterende. Men det er virkelig fedt at blive skubbet og kunne skubbe hinanden til at blive bedre. Ja, det er rigtigt. Jeg synes også, det er virkelig turn off, hvis man bare sådan sidder. Nå ja, det synes jeg også. Ja. Er der nogle andre turn offs, hvor I tænker sådan, det der vil jeg aldrig kunne leve med? Det må også godt være sådan noget med, at han lugter eller er mega overfladisk. Sådan, han går kun i alle deres sko, og det kan vi ikke lide. Men altså et eller andet, hvor jeg tænker, det kunne I fandme aldrig gå med til. Jeg tror ikke, jeg kunne være sammen med en, der skulle ud i byen hver weekend. Nej, og feste hver weekend, fordi det er sådan, jeg har også, det er også, altså du må gerne være sammen med dine venner, men du skal ikke sådan ud i byen hver weekend. Altså, jeg vil gerne have det sjovt, men jeg har også. Jeg tror faktisk, jeg har det på samme måde, men det er også fordi, at, altså sådan, gange jeg har været i byen sådan på klubber og sådan noget, det kan virkelig tælles på en hånd, måske to. Det er virkelig ikke noget for mig. Så sådan, altså, jeg tror også bare, jeg vil have svært ved at kunne sætte mig ind i min kærestes behov for at gå i byen. Ja. Og i mit hoved, så er byen oftest noget, man gør, når man er single. Eller sådan, det er sådan man skal ud og have fyrværkeri i flaskerne og sådan noget, ikke? Og det synes jeg bare er virkelig kikset. Så det ville jeg faktisk heller ikke kunne. Nej. Jeg tror, det ville være, hvis han var sådan ultra jaloux. Jeg er en type, jeg har vildt mange gode drengevenner, som jeg bruger rigtig meget tid sammen med og snakker rigtig godt med. Og hvis jeg bare ikke kunne få lov til det, og han bare skulle sidde, nå, hvad snakker I om, hvad skal du i dag og sådan noget, så ville jeg virkelig skulle grave mig selv ned i et hul, det ville jeg ikke kunne. Ja, det skal man virkelig heller ikke. Nej, og hvis han bider negle. Ja, man har ikke en overfladisk. Jeg kan det ikke. Det er sådan en lille ting, jeg har, hvis sådan, han sidder og sådan, og sidder og kigger, og jeg kan slet ikke have det. Du har fandme godt bidt af mig. Ja, vi må have nogle flere overfladiske turn-offs. Ja, jeg tænker også lige på, der må være masser af ting. Altså, jeg er heller ikke til tatoveringer, eller hvis folk ryger, der er sådan nogle. Nej, rygning kan jeg heller ikke. No offense taken. Nej, men vi skal heller ikke kysse med dig, Johanne. Nej, alligevel. Og vi accepterer hinandens forskelligheder. Men det er rigtigt, jeg vil ikke, heller ikke synes, det er så rart at kysse med et askebær. Nej. Ikke fordi du er et askebær. No offense taken. En af de ting, som jeg virkelig ikke ville bryde mig om, det var, hvis jeg var en fyr, som ikke kunne tale om følelser. Jeg ved godt, der er mange fyre, som måske har svært ved at tale om følelser eller den slags ting, men det er sindssygt vigtigt for mig, og at man kan, altså sådan, generelt kan dele helt vildt mange ting. Folk, mænd, der ikke er få ord, det kan godt være, det er spændende og sådan lidt interessant og mystisk ude i byen, men jeg løber fuldstændig panden mod en mur, hvis jeg ikke kan få ud af dem, hvad der sker inde i deres hoveder. Så mænd, der ikke sådan kan. Det var da utroligt, Lu. Alle mine venner. Ja, det kan jeg ikke arbejde med. Nej, det forstår jeg godt. I må meget gerne skrive en kommentar ned under, hvad det største turn-off, I synes ved det modsatte køn. Så kan vi finde lidt af det. Så er de her fyre med alle de her turn-offs og sådan noget. Der er også nogle søde nogle imellem, og de vil helt sikkert gerne have jer. Hvad skal de gøre for at score jer? Hvad gjorde jeres kæreste for at score jer, og hvad skal en kommende kæreste gøre for at score dig? Ja, det er jo lige det, ikke? Nu er det jo ikke, jeg har jo ikke haft kæreste før, så jeg tror, at. Så der er intet, der har lykkes. Bare lad være med at forsøge, fordi der er ikke noget, der går igennem. Jeg er single forever. Altså, ej. Jeg tror, at han skal kunne vise interesse for mig, uden det bliver for meget. Fordi jeg tror, jeg er sådan en type, at jeg synes, det er røvsygt, hvis han hele tiden skal være efter mig. Så det må godt være sådan, det må godt være lidt lige, men man skal være sådan lidt efter hinanden-agtig. Ja. Så jeg tror, det skal ikke være for meget, det der med, at han er sådan primært, der rejser rundt med en. Nej, det er. Hej og velkommen tilbage. Vi havde lige nogle tekniske problemer. Velkommen til Lulevin kanalen. Det sker 9 ud af 10 gange. Vi er tilbage igen, og vi snakker om Isabels bedste. Nej, ikke bedste råd, men bedste Niklas gjorde for at få hende råd. Jamen det var jo sådan, at Niklas han var helt vild med mig, men jeg overhovedet ikke vild med ham. Så det var ligesom sådan en kamp, at han skulle få mig. Ikke? Så derfor god, var mand. Altså, ja. Men det var også, altså, jeg ved jo nærmest engang, hvad han gjorde, men han var jo bare mega god. Ja. Spørg Niklas. Men altså, skriv lige, hvad du gjorde. Så det er jo nogle gange også måske det der med at være åben. Det kan godt være, at der er en fyr, der vil snakke med en, og måske er vild med en, og man tænker, ej, det kan ikke blive til noget. Men altså, det kan det jo måske faktisk også. Så måske også bare blive åben. Altså ikke bare være sådan åben over for alt, vel, men altså sådan at være åben for, at tingene godt kan ske, så man ikke bare med det samme siger, ej, der er måske den lille ting, der er er galt, så derfor skal vi bare aldrig nogensinde have noget, altså fordi der kan virkelig ske meget. Ja, og det kan også være, at man finder ud af, okay, den der lille ting, det betyder ikke noget alligevel. Nej, lige præcis. Noget af det, jeg altid har været helt vildt god til, jeg har masser af min første kæreste også nogensinde, for jeg har altid været helt vildt god til, ikke at det var en god kvalitet, men det har jeg gjort rigtig meget, fundet fejl,
hele tiden gået efter at finde ud af, hvad der er i vejen med dig, og hvorfor er du også sådan der, og det der, det er heller ikke helt så godt, og ej, det går nok heller ikke, når du kan ikke gøre sådan, og bum bum, i stedet for bare at give dem en chance, sådan rigtigt. Ja. Yeah. Og det tror jeg, jeg gjorde med Mads, og så endte vi med at blive kærester. Altså, til trods for, at der er sindssygt mange ting, jeg synes er irriterende. Men sådan har jeg det jo også med mig, selvfølgelig. Ja, heldigvis. Men, det er også været kedeligt, hvis vi bare det er det bedste. Hvis der slet ikke var noget. Yeah. Altså. Yeah. Så jeg tror, man skal bare lære at leve med det og være lidt mere åben. Ja, yeah. Det var alle vores råd herfra. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Jeg synes, det var hyggeligt at se med. Hvis I godt kunne tænke jer at se noget mere af sådan noget, hvor vi snakker om alle mulige forskellige emner, så hop ind på Pianets kanal, og jeg linker et link til videoen, der er kommet ud, og i hvert fald til de kanaler, hvor videoen ikke er kommet ud på endnu. Så hop ind og abonner og se med. Og så skal I også blive herinde på kanalen. Fordi at meget snart, så der uploader jeg endnu en ny video med mit lille squad, yeah. Hvor vi er ude og laver en mega nice ting. Det bliver virkelig grineren, og jeg glæder mig mega meget. Vi skal jo lave nogle mega nice ting til en Trooper Edge dag, som jeg glæder mig sygt meget til. Glæder I også? Det bliver mega meget. Det bliver så fedt. Så det skal I også glæde jer til, og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I så med i dag. I ser pisse dejligt ud, og så forhåbentlig snart igen. Hej! Hej! Love!